Har du nogensinde fået noget til at ske? Noget du ikke kan forklare? Du er en troldmand. Jeg er en hvad? Kære DSR-medlem, det er også en glæde at informere dig om, at du er blevet optaget på Hogwarts Skole for Heksekunst og Troldmandskab. Om et øjeblik starter I på jeres magiske semester. Hvorfor bevæger trapperne sig? Kære DSR-medlemmer, forbered jer på jeres første flyvetime. Stræk hånden ud. Sig op. Wow. Zap. Zap. Zap, kom ned derfra. Hjælp mig ned! Har du også det der Harry Potter-ar? Ja. Sejt, mander! Er I klar til semesterstart, hva'? Førsteårsstuderende skal vide, at hos Ørstedsparken er yderst farlig efter mørkets frembrud. Paralysius totalus. Hvis ikke du vil dø en langsom og smertefuld død, så aflever din tryllebog til tiden. Trold i DSR-lokalet! Det er ikke alle studerende, der har magiske kræfter. Nu synes jeg, I skal gå ud og købe jeres gevanter, inden det er for sent, eller der er udsolgt. Slap dog af. Vi har da alle sammen en kappe derhjemme. Gør jeg klar til en magisk aften.